Velkommen tilbage til Expressen. Om lidt skal vi til premiere på den nye film med Harrison Ford, Air Force One. Og så skal vi møde Danmarks eneste rigtige pornostjerne. Og så skal vi også høre, hvad vores danske håndboldpiger beskæftiger sig med, når de ikke er på banen. Der er næppe nogen, der vil beskylde den normalt fornuftige prinsesse Alexandra for at være langt ude i skoven. Men i sidste uge overlevede prinsessen faktisk en tur langt. Hjemvandt blandt silkeaber og sommerfugle og spurgte interesseret til dyrene og især deres unger. Randers Regnskov har siden åbningen sidste år lagt 500.000 kroner til side, som blev overrakt til Verdensnaturfonden. En glad og smilende prinsesse Alexandra kastede som altid et flot lys over arrangementet. Men hun har også noget at glæde sig til. Hendes forældre overvejer nemlig at flytte til Danmark for at se noget mere til deres travle datter. De 50.000 kroner, som prinsesse Alexandra overrakte Verdensnaturfonden, er øremærket til at bevare regnskovene i Sydøstasien. Vi er vant til at se de benhårde jernladies, eller de såkaldte guldpiger, på håndboldbanen. Men hvad er deres rigtige job egentlig? Og betyder stjernestatus noget, når man søger arbejde? Her er topscoreren Camilla Andersen på jobbet. Camilla startede i august som elev i rejsegalleriet, som ejes af Brian Laudrup. Hvis jeg skulle vælge her i 98, så ville jeg helt klart vælge arbejdet og uddannelsen. Camilla er rejsegalleriet en god hjælp til at få håndboldbilletter. Hun ved godt, at hun blandt andet er ansat på grund af hendes sportsstatus. De tager nok ikke en hvilken som helst ny elev ind, som de ikke kender ud af til. Altså, nu er idrætsfolk, de står for at være rimelig påpasselige med deres ting og gøre deres ting ordentligt, ikke? Og det er da klart, det står jeg da også for. Selvom mange folk måske tror, der er meget positivt forbundet med det, så er det lige så meget negativt forbundet med det. Og det kunne for eksempel være, hvis Camilla trådte gevaldigt ved siden af, eksempel måske blive uvenner med landstræneren på håndbold og så videre. Pludselig kunne hun måske få halvdelen af befolkningen imod sig, fordi at hun ikke ønskede at spille på landshold, og dermed ville der også automatisk komme noget badvild på rejsegalleriet. Hvad består dit arbejde af, tror du? Jamen, det består ikke så forfærdeligt meget nu, ikke? Jeg har kun været her et par måneder, og det tager tid at lære, ikke? Så, jeg har da lært lidt med om billetter og reservationer, hoteller og sådan ting. Vi har noget bedre adgang til sådan noget som håndbold, for eksempel håndboldklubberne. Og man kan sige, at det var en af målene for os også, fordi vi har haft meget svært ved at komme ind hos håndboldklubberne og komme i gang med at få noget salg inden for håndbold. Og det vil jeg gerne tilskrive Camilla en stor del af æren for. Camilla er ikke glad for at skulle agere guide for rejsegalleriet endnu. Hun er lidt bange for folks reaktioner. Visse steder er jeg jo et kendt ansigt, og halvberusede unge mænd, de er enormt belastende. Eller unge kvinder for det sags skyld, ikke? Det er irriterende. Og derfor bryder jeg mig ikke så meget om at være guide lige nu. Nu har jeg prøvet det én gang, ikke? Men altså, og det var egentlig en utrolig hyggelig tur. Men jeg kunne forestille mig, at jeg skulle stå med min egen gruppe, og folk var utilfredse. Med det, jeg nu har lavet, så er jeg ikke sikker på, at jeg synes, at det var særlig morsomt. Synes du selv, du er en god arbejdskraft? Ja, det synes jeg egentlig er, fordi jeg er god til selv, og hvis jeg selv skal sige det i hvert fald, så sidder jeg ikke bare på den lade og venter på at få noget arbejde. Jeg tager også lidt initiativ selv. Hvad laver de andre håndboldpiger? Har de også let ved at få arbejde på grund af deres kendte navne? For nogle er det i hvert fald sådan. Rikke Solberg, som skader sig igen og igen, lever nu af at skrive om andre sportstalenter. Man kunne godt fristes til at tro, at hun er ansat på grund af sit navn på bladet Assenfeldt. Anne-Dorte Tannerup, der arbejder i EDB-gruppen, men helst kun vil kendes på håndbolden, laver også reklamer for både Faxe, men også et firma, der har reklamerne i avisen flere gange om ugen. Camilla er den eneste af guldpigerne, der har fuldtidsarbejde ved siden af håndbolden. Men hun vil ikke bytte med nogen. Ja, jeg synes, det er fedt. Jeg er enormt glad for at være her. Det er nok også mere derfor, at jeg ikke er træt og udmattet, når jeg også træner så meget. Det er fordi, jeg virkelig godt kan lide at være herinde. Ikke? Og det betyder meget for mig, at jeg har andet end håndbold. Om 2 år eller om 1 år, hvis det var efter jul, jeg skulle vælge, så hvad ville jeg arbejde? For så har jeg forhåbentlig vundet alt det, jeg gerne ville vinde.
Ja, det kan vi andre så sandelig også håbe, hun har. I december skal guldpigerne spille verdensmesterskabet i Berlin. På fredag er der dansk premiere på en film, Air Force One, som er den seneste i en lang række af film med en selvfølgelig amerikansk præsident i hovedrollen. I Danmark bruger statsministeren sin bil eller cykel, når han begiver sig ud i verden. Kronprinsen slapper gerne af på de ukomfortable sæder i kamphelikopteren. Og dronningen har sit skib. I USA har man jo lidt andre vaner. Der har præsident Clinton sit eget fly, Air Force One, som en enkelt gang er landet i Københavns Lufthavn. Og netop det fly er skueplads for et gidseldrama i en ny film, hvor Harrison Ford giver den som actionpræsident. Heldigvis er det kun film, men man kan jo aldrig vide sig sikker, så måske skulle Poul Nyrup overveje at købe sig en ekstra kædelås til cyklen. Han forarger os gang på gang med sit arbejde. Senest rydde han alle avisforsider både i Danmark og i Norge. Han gør det, fordi han har lyst hele tiden. Pornolasse er den eneste rigtige pornostjerne i Danmark. For 3 år siden sprang den 27-årige Lasse ud i porno. I dag har han drøm om en karriere på lanet i udlandet. Men hvad er det bedste ved sex? Jamen, jeg synes, alt sex er bedst. Selvfølgelig har jeg nogle oplevelser, som har været bedre end andre. Men det, ja, det vil jeg slet ikke. Jeg vil ikke kunne slå noget fast og sige, at hvis det var på den her måde, ville det være bedre end på den her måde. Fordi du har sex med et andet menneske, er det ikke ens betydende med, at du krænker dit inderste ud, eller kommer meget, meget tæt på den der person. Altså, jeg har da også prøvet en del gange at være sammen med en pige for en enkelt nat, hvor man har været lidt stiv i byen og holdt kæft, vi tænder på hinanden. Der er et eller andet frækt, synes jeg, over at komme om morgenen et eller andet sted og møde en eller anden pige eller flere, eller hvad det nu er, og så bare vide, at det er det, vi skal lave. Altså, stemningen er for det meste sådan ret løsluppen og sådan ret afslappet samtidig. Ikke sådan, at vi kaster os over hinanden og render rundt, og sådan, men vi har det altid ganske skægt og bare kan sidde og tale med hinanden. Og det ligger jo hele tiden i luften, vi ved, hvad det er, vi skal lave, så det synes jeg, der er et eller andet i. Det er ligesom om, at det er lidt forkert i Danmark, eller det er ikke fint nok. Det er det jo i USA, for eksempel. Der er jo pornostjerner derovre, kvindelige pornostjerner, de bliver jo behandlet som prinsesser, simpelthen, og bliver kørt rundt i limousiner, og folk står i kø for at få deres autografer. Og sådan. I Danmark, der er de fleste piger, laver porno sådan lidt tys-tys, og forældrene skal ikke have det at vide, eller de vil slet ikke sidde og lave det, vi to gør nu, eller gå frem i fjernsynet og sige det. Det er jeg så valgt at gøre, måske netop for at rykke på nogle af de ting. Jeg synes ikke, der er noget forkert i det. Ved sex- og erotikmessen i København i år fik Lasse lagt billet ind ved den hollandske pornostjerne Helen Duval. Og så har jeg ringet til hende sidenhen, fordi hun gav mig bare sin mobilnummer. Ikke? Jeg var ret stolt af hendes mobilnummer. Sådan, hold kæft, det er Helen Duvals telefon, det her. Og så ringede jeg til hende, og vi har en aftale om, at jeg tror faktisk, det bliver den 24. oktober. Der kommer hun til Europa og skal så begynde at lave nogle film i Europa. Hun er i USA lige nu. Og da jeg ringede til hende der, så sagde jeg, det er Lasse fra Danmark. Nå, hej Lasse. Sådan, kan du huske mig? Ja, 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 hun kan godt huske mig. Hvad kæft, man. Og så spurgte jeg det der med, at jeg kunne godt tænke mig at være med i hendes film. Og i det hele taget at komme ud og arbejde med nogle store produktioner, som også virkelig laver noget godt arbejde. Jeg synes, det er ret godt arbejde, noget det hun laver. Men udlandet er ikke helt fremmed for Lasse. Han har allerede afprøvet sine seksuelle talenter i for eksempel Norge. Det var noget, vi lavede for at lave noget skandal. Overhovedet ikke af nogen som helst andre grunde, vel? Så det var grundlæggende simpelthen for at skubbe lidt til den der ytringsfrihed, som er ret mangelfuld op i Norge. Alle danskere, jeg har mødt, de har flået sig af grin over det. Jeg så lige bortset fra min mor, hun synes, at det var lige langt nok ude til det. Og det var noget med at træde på folks følelser og sådan noget. Det synes jeg ikke, jeg har gjort på nogen som helst måde. Jeg blev spurgt derop, om jeg også ville gå ind i en domkirke og lave nogle ting, og der sagde jeg så nej, fordi der synes jeg, at der vil jeg selv sætte grænsen. Jeg ved ikke, om jeg skal kalde mig selv ateist eller sådan noget. Jeg har ikke sådan en speciel religiøse følelser. Men jeg har respekt for folks religiøse følelser. Og derfor synes jeg ikke, at jeg kunne gå ind i en domkirke og stå og lave sådan noget. Ikke at jeg kunne finde på at lave sex i en domkirke, det kunne jeg sagtens. Men når jeg har en kameramand med og fotografer og sådan noget, så er det jo planlagt. Og det synes jeg, det vil være for meget. Men hvis der kom en lille nonne forbi, mens jeg sad og bedte derinde, så kunne der godt finde på det. Så er det nu, du kan blive den heldige vinder af en rejse, plus 2 billetter til VM-fodbold i Frankrig for 2 personer. Og det er til åbningskampen mod de regerende verdensmestre fra Brasilien. Det eneste, du skal svare på, det er, hvem vandt VM i fodbold i USA
i 94. Var det Italien eller Brasilien? Du skal ringe på telefonnummer 90 50 31 31. 90 50 31 31. Og du kan ringe fra nu af og to timer frem. Hvis der er optaget, prøv igen senere. Og vindernavnet står på TV3's tekst-tv fra i morgen på side 349. Held og lykke. Og så har vi desværre ikke mere for i dag, men der har vi jo næste tirsdag kl. 20.30. Så tak for nu.